Velkommen til Sportshallene i Qaqortoq. Velkommen til endnu et direkte vælgermøde. Og endnu en gang er det jer vælgere, der har stillet de spørgsmål, som kandidaterne i dag skal svare på. Og jeg kan allerede afsløre nu, at vi kommer til at snakke om en lufthavn her i byen, og om økonomiske reformer, eller i hvert fald bud på dem, der kan redde en stigende ældrebyrde og en stagneret økonomi. Velkommen til jer til jer derhjemme, og velkommen til publikum her i salen. Og velkommen til jer, kandidater fra 5 af de opstillede partier. Er I klar? Korte og præcise svar, ligesom vi plejer. Men vi starter med at lægge ud. Jeg vil meget gerne høre om 1 minut til hvert parti. Den springer vi bare over. Og det er Siumut, der lægger ud. Er det ikke rigtigt? Ja. Så er vi klar med 1 minut fra nu. Yes, velkommen kære vælgere og tv-seere og lyttere. Siumut vil fortsætte sin politiske mål frem til 2018. Vi arbejder for det grønlandske samfund og folk. Vi går til valg på at øge indtjeningsmuligheder i fiskeriet, på råstofområdet, i byggeriet og gennem turisme. Fra sydspids hele kysten til nordpå vil vi skabe vækst i erhvervene og byggerier. Vi har brug for alle i samfundet. Siumuts mål er sammenhold, tryghed og udvikling i alle grene af væksterhverv. Det er meget vigtigt, at vi går ind og satser direkte på de forskellige væksterhverv inden for fiskeri, forædling og det hele. Vi kan jo se her 400 kroner her og 20 kroner her, hvad en lokal fisker får for et kilo stenbiderrovn, og 3 dage efter, når den er havnet i Danmark, så er det 400 kroner. Den pulje skal vendes om. Det er de her penge, vi mangler i Grønland. Rønner. Tak for det. Så fik du også vist, at landskassen ikke er helt tom. Ja. Velkommen, og så er det Adatus tur. Værsgo, de næste 60 sekunder er jeres. Tak. Vi vil også gerne byde velkommen fra Adatus side til lyttere og seerne her i Grønland. Adatus arbejder for at forbedre livsvilkårene her i Grønland. Vi vil slås for, at arbejdsløsheden nedbringes kraftigt, for vi siger i Adatus, at sunde folk, det skal have arbejde, hvis de skal forsørge familie og deres børn. Vi vil arbejde for, at uddannelsen bliver mere effektivt, at indføre for eksempel 11. klasse, sådan at videregående uddannelser de vil blive endnu mere klar til videregående uddannelser. Inden for byggesektoren, der vil vi arbejde for at sprede byggeriet, men ikke bare for at sprede, men der hvor der er behov selvfølgelig. Og vi vil selvfølgelig også arbejde for at inden for... Tak skal du have. Tak. Det bliver tiden. Så er det demokraternes tur. Værsgo. Tak. Kære medborgere, frihed forpligter. Det er tid til forandring og reformer. Vi skal samarbejde og føre ansvarlig politik. Uddannelse er vores vigtigste værktøj. For at skabe et stærkt uddannelsesniveau skal vi ned og se, hvor det starter, nemlig folkeskolen. Børn er vores fremtid. Vi skal skabe en stærk skole. Styringen skal ændres, så alle tager ansvar. Ledelsen, lærerne, forældrene og elever skal lære at tage ansvar. De skal have de rette redskaber til at udfylde deres arbejde, så de sammen kan skabe. Hvis skolerne skal blive bedre, så skal uddannelsen også være bedre. Uddannelse er vores vigtigste værktøj til at øge vækst i Grønland. Godt valg. Tak for det. Og så er det partiet Naleraqs tur. Værsgo, de næste 60 sekunder er jeres. Tak. Velkommen alle sammen, kære lyttere her i Qaqortoq til Masataq 4. Seere og lyttere i hele kysten. Prøv lige at læne dig tilbage og forestil dig, at forholdene i vort land, landet er blevet styret af skiftende politiske koalitioner.
for hvem det endnu ikke er lykkedes at bringe det ordentligt på fod. Skønt vi en lille befolkning i vort land, så stor som den er det en del af os, der ikke længere vil bo her i landet. Og er rejst. Der er børn, der sulter, folk, som mister deres hjem, store virksomheder, som trives ved at undertrykke borgerne og mislykkede serviceøvelser. Husk, at disse udfordringer kommer af dårlig ledelse. Partierne er rede til at reformere hele samfundsstrukturen og har de rigtige redskaber til at gennemføre det, for at give vores børn bedre levevilkår. Du skal være med til at bestemme. Tak for det. Tak. Og så springer vi videre til IA. Værsgo, de næste 60 sekunder er jeres. Ja. Goeiedag. Valget er udskrevet, fordi befolkningen ønsker en mere troværdig, ansvarlig og handlekraftig ledelse af landet. Uanset partifarve er vi nødt til at stå sammen om vigtige prioriteringer i samfundet. Vi skal have stabilitet, øge væksten og have råd til velfærd i fremtiden. Ar i barndommen varer et helt liv, og derfor skal vi prioritere den hurtige indsats til børn, der har behov. Vi skal sikre, at personer med handicap får hjælp. Vi skal sikre, at der er råd til en god og værdig alderdom. Vi skal i fællesskab have rettet op på en begyndende krise og en sårbar økonomi. Det kræver nye løsninger på social uddannelse og arbejdsmarkedsområdet. Det er det eneste ansvarlige at gøre. Sammen sikrer vi en sund økonomi igennem et erhvervsliv i vækst, så der er penge til dem i samfundet, der er allermest behov. Skal jeg have lyden, eller? Vi har brug for mindre snak, mere samarbejde og mere handling. Tak for det. Lige på sekundet. Sådan. Og således lidt klogere på jer, så starter vi dagens rigtige program og giver ordet direkte til vælgerne. Vi var på rundt i byen i går, eller det var faktisk i fredags, og der mødte vi Alex Nørskov. Her kommer hans spørgsmål. Jeg vil meget gerne høre, om kommer der en lufthavn, bliver det til noget, og hvornår skal det være? Meget kort og kontant, og ikke til at tage fejl af. Og det er selvfølgelig også et spørgsmål, vi har fået masser af gange, både på Facebook og sms. Lad os kaste ud over. I synes ikke, det er så lige til, om der skal være en lufthavn her i byen. Er det ikke rigtigt? IA, Gardestat? Ja, der vil blive bygget en lufthavn her i Qaqortoq, men det er så et spørgsmål med hvornår. Fordi den nuværende forslag fra Naalakkersuisut var meget tjuskelavet. Der er ikke undersøgt ordentligt vejrforholdene i den lokale område, hvor de vil bygge lufthavn. Og det er så den, vi vil undersøge, når vi skal til at finde en løsning. Nu, vi skal i gang med lad os sige, at vi skal i gang med fase 2 inden for lufthavnsbyggeriet i Grønland. Den lufthavnsbyggeri, som startede i 1979, som varede til for 5 år siden, da Bami blev bygget, har ikke levet op til hensigten, må man sige. Dengang, da man startede at bygge lufthavn, der sagde man, at priserne ville dale, priserne ville blive så Men lave, en ting er vel sikkert, så længe der ikke er en lufthavn her, så er denne her landsdel vel nærmest isoleret fra resten af Grønland. Ja, men det er også derfor, vi siger, at vi skal finde en løsning. Vi skal bygge en lufthavn. Men det er ikke, når vi siger, at vi vil bygge en lufthavn, og har set, hvordan man har bygget alt det lufthavn i Grønland, må vi blive klogere. Vi må tænke på hele Grønland på en gang, og så sige, hvordan løser vi vores infrastruktur inden for lufthavnsområdet. Det er den løsning, vi skal finde. Okay. Partiet Naleraq, hvor står I henne i det her spørgsmål? Vi er også for, at der bliver bygget en lufthavn. Det er bare et spørgsmål i hvilken form og hvordan den bliver bygget. Vi skal jo huske på, at formålet med at rejse fra A til B, det er jo, der skal 2 ting til. Det er, at du skal gøre det så sikkert som overhovedet muligt,
som minimumskrav, og du skal gøre det så billigt som overhovedet muligt. Og der kan der også være noget fornuftigt i, at du bygger en lufthavn. Spørgsmålet er bare, om der er fornuftigt, om der er noget samfundsmæssigt fornuftigt i, at du bygger en lufthavn til 375 millioner kroner, eller budgetteret til 375 millioner kroner, et sted, hvor du kan bygge 6 minimalistiske baner i 6 steder i hele Grønland. I Nanortalik, i Qaaqortoq, Så det er også et spørgsmål. Så er det også et spørgsmål om ekstra undersøgelser, så det er ikke sikkert. Altså, vi har lavet nogle undersøgelser. Dengang der var overgangsudvalg her, der blev jeg ansat som konsulent, hvor vi undersøgte både Nanortalik og Qaaqortoq og Narsaq, og derefter har jeg været oppe i Diskobugten i 2 år, hvor vi så samtidig også undersøgte for Qaaqortoq, Qasigiannguit og Kangaatsiaq, og der kan vi bygge for 150 millioner kroner. Så der kommer en lufthavn, men bare I ved heller ikke, hvornår? De 6 minimalistiske baner kan bygges inden for 1 år, og det kan gøres med de lokale entreprenører, det kan gøres med lokal arbejdskraft. Vi behøver ikke at importere fremmede store entreprenørselskaber. Så det er et nej til en lufthavn her? Vi siger ja til en lufthavn. Det er bare ikke på den budgetterede plan, som bliver foreslået af naalakkersuisuts side af. Det bliver anderledes. Siumut, I har en anderledes klart svar her. Er det ikke rigtigt? Ja, fordi vi skal have en lufthavn. Det er ingen tvivl om. Og vi skal i gang i erhvervet i byen. Vi skal ikke bare lade stå til at klo eller være tilskuere. Vi skal i gang med hjulene. Erhvervet må starte, og det venter bare på en lufthavn, fordi vi skal udvikle hele Grønland, også Sydgrønland. Men 375 millioner i en yderst presset økonomi, der trænger til reformer osv. Hvor får vi de penge fra? For det første, der har det ikke kun finansieret kun på én gang. Vi skal finansiere først det der 32 millioner i 2015. Derfor er det ikke kun på én gang. Vi skal også have fremmede projekter i gang, hvor vi skal Men også... finansieringen er stadigvæk tænkt af jer, som om, at det er en selvstyrefinansiering, der skal finansiere de her 375 millioner? Den der finansieringsform, som du henviser til, det var et forslag, hvordan og hvorledes på den kommende finanslov, der vil være der. Du har jo mulighed nu for at gå ind og kigge på, hvor kan vi gå hen og hente nogle økonomiske penge fra. Vi har 215 fiskearter her i vandet. Vi bruger kun de 5 af dem. Har vi ikke mulighed til at lave omsættelige kvoter, hvor vi kan sælge dem på et marked, og så komme indtjening, sådan så vi kan sætte penge til de forskellige væksterhverv, som der er turisme, fiskeriet, udvikle det mere, som vi gør, og råstof og andre væksterhverv. Der skal i gang i hjulene her på Sydgrønland. Vi har sagt hele tiden, vi skal have en lufthavn her, og vi står ved det i Siumut. Er demokraterne enige? Hvis man kigger på den rapport, som Skattevelfærdskommissionen kom med for et par år siden, så er det meget, meget tydeligt, at Grønlands økonomiske situation er på vej ind i det, der hedder dødens gab. Udgifterne stiger, indtægterne falder. En af de ting, vi absolut skal gøre for at rette op på situationen, det er, at vi skal lave en total reform af hele skattevelfærdssystemet. Det er bydende nødvendigt. Et af problemerne med det er, at der er ikke nogen, der har et rigtig godt bud på, hvor meget det koster andet, end at det bliver dyrt. Og det betyder, at hver eneste krone, som vi kan finde, de skal bruges på det. Det vil altså sige, at vi kan ikke bruge selvstyre, vi kan ikke selvstyrefinansiere lufthavnen. Så er der 2 andre muligheder tilbage. Den ene, det er det, vi kalder lottomodellen. Det er den, der siger, jamen lad os bygge lufthavnen, så kommer passagererne, og så kan det betale sig. Det har ikke kunne betale sig noget andet sted i Grønland. Den tror vi heller ikke på. Det vil være at spille hasard med omlægningen af vores skattevelfærdskommission. Så den eneste mulighed, der er tilbage, det er fremmedfinansiering. Hvis der kan findes fremmedfinansiering, så synes vi, det er en god idé. Klart svar. Atassut gik til valg på i 2009 for at bygge en lufthavn i Qaaqortoq. Det gælder også i 2013. Og det vil også gælde her dengang. Samfundet poster 24 millioner hver eneste år i Region Syd fra landskassen. De penge, hvis vi har startet for 5 år siden, så er det været betalt for de sygehuskontrakter. Det vi selvfølgelig kan se, det er servicekontraktbetalinger. Det vil selvfølgelig betydeligt nedbragt, når lufthavnen kommer. Og vi er åbne for at finde en fremmed investering, eller noget af landskassen, eller kombineret med fremmed investering. Men igen, det er en presset økonomi, som vi hører, så er der mange, der siger, at det har vi ikke råd til. Gør det ikke indtryk?
Jo, det gør indtryk. Vi har ikke råd til at lade være, vil jeg sige. Fint. IA har markeret. Når man træffer så store beslutninger, så store investeringer, så skal man også tage pengene et sted fra. Og jeg synes, det er vigtigt, at i den grønlandske version, der stod Siumut alene med, at det udelukkende skal finansieres af landskassen. Når man læser forslaget til finansloven, så kan man se, at der lægges op til besparelser til boligbyggeri på omkring 400 millioner. Grottet, og der ikke er nogen planer for, hvordan man kan sikre børnenes rettigheder. Men er der det har vi råd til at lade være? Altså, det er vel en isoleret landsdel lige nu. Lige meget hvad, så skal det en lufthavn vel til, hvis vi skal have gang i hjulene hernede. Jeg synes bare, det er enormt vigtigt, at vi er ærlige over for befolkningen, fordi når vi træffer så store beslutninger, så bliver vi nødt til at finde pengene et eller andet sted fra, og det bliver vi nødt til at finde en ordentlig finansiering på, som ikke bare er skjult andre steder i finansloven. Ja. Forslaget til finansloven. Det er blevet kaldt fantasimillioner af flere de penge, som I er ved at kaste efter denne her lufthavn. Og de her stakkels fisk, her nær sagt, skal nu både betale for en bedre uddannelse og for en ny lufthavn. Vi har allerede puttet 1 milliard kroner på ryggen af de fisk. Er det realistisk? Det er fuldstændig realistisk at kigge på. Fordi en fisker heroppe, han får 20 kroner for 1 kilo stenbiderrogn. 2 dage efter, så er den lige pludselig hævet til 400 kroner i en butik i Danmark, uden at der er sket noget andet end at putte på et glas. Det samme med rejer, der får de 6 kroner per kilo heroppe. 2 dage efter, så ligger den i en fryser i Danmark i frysdisk 350 kroner. Vi skal have lavet en pengestrømsanalyse, og det håber jeg, at de forskellige partier vil være med til at pege på, fordi det er det, vi har behov for. Pengene fosser ud af landet. Vi har dem heroppe, pengene, og det er behov for, at hver eneste 1 krone, som uberettiget går ud af landet, de skal være her i landet. Er der sut har markeret? Jeg synes, det er vigtigt, at vi får afklaret her i forhold til finansiering. Vi har fra Atasut tilkendegivet, det bedste det er at finde en ekstern investor. Som den næstbedste, det er en kombination mellem selvstyre og så ekstern investor. Og den sidste løsning, det er så, hvor vi selv fra landskassen finansierer det. Og i forhold til finansieringen, der kan sagtens ske på den måde, at for eksempel oktober 2013 var det, der henlå der 1,5 milliarder i uforbrugte midler i anlægs- og renoveringsfonden. Og det er meget de byggerier, som ellers har været planlagt i IAS og demokraternes tid, som bare har været syltet. Det er så nedbragt til her i udgangen af september til 1,2 milliarder. Det er en positiv udvikling, men den er stadig for høj. Så jeg kan sagtens sige, at selvom vi sætter tryk på, samtidig med at vi sætter tryk på de her byggeopgaver, som bare har ligget, og som stadig ligger der, så vil det ikke medføre en lavere beskæftigelse, selvom man trækker 128 millioner til næste år i forhold til anlægs- og byggeopgaver. Så vi tager stille og roligt i forhold til investeringen. Det gælder om, det er at få realiseret den lufthavn, så vi kan få sikret besparelse for. I er lidt ude med på, at I tror heller ikke rigtigt på, at selvstyret har råd til det her. Altså, vi har råd til det alene. Der skal investeringer udefra ind i sådan en byggeri, før det bliver realistisk. Ja, vi siger, at vi har råd til det. Det har vi. Men det er et spørgsmål om prioritet. Og hvis vi kan få en ekstern investor med i det, så er det fint for os. Bare okay. For at føre det ud i livet. Fordi vi kan ikke vente længere i forhold til at få etableret lufthavn. Du har markeret. Altså det der med, altså jeg vil da give Kim Kielsen ret i, at vi bør eksportere vores fisk til højere pris, men det har ikke noget med lufthavnen her at gøre. Vi kan se, at der er lufthavn op i Asiat, der er lufthavn i Sisimiut, der er lufthavn i Nuuk, der er lufthavn i Bamiut, hvor der bliver indhandlet fisk, men prisen er ikke blevet bedre. Det er et dårligt købmandskab i vores selvstyreejede virksomheder, der er skyld i, at vi giver vores fiskere en dårlig pris. Så kort og koncis kan du sige det. Men altså det der med at bygge nogle lufthavn, jeg har absolut ikke noget imod, at der bliver bygget en lufthavn her. Det er bare et spørgsmål om, hvad det skal koste og hvad formålet er. Formålet med at bygge en lufthavn er det, at vi skal
fra A til B så sikkert som muligt og så billigt som muligt. Om det er en guldbelagt lufthavn, eller en asfaltbelagt, eller en grusbanebelagt, det er jo fuldstændig ordnet for en passager, så længe han kan komme fra A til B så billigt som muligt. Og deri ligger ikke, hvordan en lufthavn er bygget. Vi skal også tænke på, at en operatør har en ekstremt stor betydning i, hvordan prisbelægning eller prisniveau bliver lagt. Og deri er der også et problem, som vi skal løse, når vi taler om, at vi skal bane vejen for billigere trafik og billigere billetpriser. Det er ikke bare det, at du bygger en lufthavn her. Ved at du bygger en lufthavn her, Qaqortoq, er det ikke ensbetydende med, at det der 24 millioner i servicekontrakter bliver visnet bort? Kim Kielsen, blander du æbler og pærer her? Nu er du ude med, at fiskene skal betale for det her, men vi har jo også et større ældregab, som vi kommer ind på lidt senere, og også der skal findes 800 millioner om året. Der skal vel andet til, og fiskepriser har vel ikke noget med en lufthavn at gøre? I spurgte, hvor pengene skulle hentes fra. Svaret er ved fiskene. Det er en levende ressource, hvor vi kan lave en pengestrømsanalyse. Der er forskel på 380 kroner per kilo. Og hvor mange tons bliver det indhandlet af de forskellige fisk, og hvor mange tons rejer bliver det indhandlet. Ved rejer eksempelvis, så er det også 345 kroner. Men industrien har været ude og sige, at der ikke er så mange ekstra penge at finde inden for fiskeriet, som bliver påstået her i valgkampen. Her. Tror du, der er nogle af dem økonomerne, der har været inde og kigge efter en pengestrømsanalyse? Nej, de har bare kigget på den ganske almindelige, hvordan og hvorledes det indhandler. Selv, der sælger selskaberne selv kan jo sælge fra det ene til det andet, og så er armslængdsprincippet væk. Okay. Det er forskellen der. Der kan man gå ind og kigge på, hvordan og hvorledes vi skal kigge. Men igen med Transportkommissionens betænkning, der står der også direkte, vi kan ikke lade være med at bygge en lufthavn her. Og så kommer det fra IR's side, hvor man gerne vil være tekniker. Der har været det noget sjusk og alt sådan noget der. Været skifter, der er målestationer, der er dit og dat. Snart kommer den også, hvilken vej, hvilken grader en lufthavn skal vende. Velfærdskommissionen siger også, at når Narsarsuaq så skal lukkes, Transportkommissionen sagde så også, at Narsarsuaq skal lukkes. Hvordan forholder I jer til det? Vi har selvfølgelig sagt, der skal kigges på selve lufthavnen, kan du lukke, men Narsarsuaq, byg den Narsarsuaq, lad være med at lukke den, find ud af, hvad kan vi bruge den til derinde, og der er mulighed for en råstofindustri, der måske kan anvende den til forskellige formål. Find ud af det, og lad os tænke sammen og køre videre. Hvad siger I til Narsarsuaq? Skal den lufthavn bibeholdes, eller skal den? Selve lufthavnen skal selvfølgelig nedlægges, når lufthavnen her kommer. Så får vi direkte forbindelse til Island, og fra Island, der kan vi komme til stor verden til meget billigere penge. Og det er noget vores, som Naderak siger, at det bliver ikke billigere. Selvfølgelig bliver det billigere med de passagererne. Os, der flytter og rejser, det bliver selvfølgelig billigere. Vi betaler alene 1.000 kroner større end de andre. Ja, Michael Rosing, hvordan forholder I jer til det? Jamen, det er helt klart, at der kan ikke være råd til at have 2 store landingsbaner i Sydgrønland, så hvis der kommer en landingsbane i Qaqortoq, så er det selvfølgelig naturligt, at Narsarsuaq på sigt bliver nedlukket. Hvis jeg lige må kommentere på Kims fisk der, så har han en vis pointe. Der er nemlig den, at på grund af den måde, selskabsskatterne er højere i Grønland end andre steder, så kan det betale sig for fiskekoncernerne at lave transfer pricing på den måde. Og det er også derfor, vi mener, at selskabsskatten skal sænkes så meget, at det kan betale sig at tage den hjem. Men det dækker stadigvæk ikke det hul, som vi har brug for at dække, når vi skal have lavet om på hele vores skattevelfærdssystem. Naderak, Narsarsuaq. Ja, altså Narsarsuaq, den gennemgik en 3-årig renoveringsperiode i slutningen af det første årti, og den kostede landskassen godt 40 millioner. Derefter, da jeg var ansat for overgangsudvalget, spurgte vi den tekniske direktør i Mittafrafit, der klart fortalte os, at med den nuværende renovering, der vil lufthavnen uden mere omkostninger vil kunne bruges de næste 20-25 år. Vi skal lige huske på, at men den kort lufthavn... Ja eller nej, så det er et nej til at lukke Narsarsuaq lufthavn, selvom der kommer en lufthavn her? Den lufthavn ligger kun 50 km, godt 50 km herfra. Der kan ikke være noget samfundsøkonomisk fornuft i, at du flytter en fuldstændig brugbar lufthavn 50 km længere ud til 1,3 milliarder. Der er ikke noget økonomisk fornuft i overhovedet, uanset så nu er du ude i at sætte tvivl om lufthavn her i Qaqortoq overhovedet skal blive her? Jeg har ikke noget mod, at der bliver endnu en gang, vil jeg sige, det der skal bygges, det er en minimalistisk bane, en grusbane i Nanortalik, Qaqortoq og Narsar, for at klare
trafiksituationen hernede, for at gøre det billigere og gøre det samfundsøkonomisk billigere. Så ingen lufthavn i Qaqortoq, men minimalistiske baner der, og så stadigvæk lufthavnen Narsarsuaq. Ja. Godt. IA, Narsarsuaq. Ja, Narsarsuaq skal bevares som lufthavn. Vi har brug for en dansk lufthavn hernede i Sydgrønland. Vi snakker om at udvikle turismen. Det er et stort erhverv, som vi har brug for at udvikle. Derfor skal vi ikke nøjes med en landingsbane på 1100 meter eller 1200 meter her i området. Men så er det jo en dobbeltregning. Skal vi både holde en lufthavn kørende i Narsarsuaq og en i Qaqortoq? Ja, men, det er alligevel en stor regning. Men vi siger også, at de lufthavne, der skal bygges hernede, det skal være i den størrelsesart, som er tilpasset befolkningens størrelse og rejsendes antal. På det nuværende system, der rejser omkring 86% fra betalt af det offentlige. Kun 14%, de rigeste her i landet, har kun råd til at rejse med det nuværende system. Derfor er det nødvendigt at ændre vores system i det område. Det er ganske rigtigt, som det blev sagt, at fra Bedus side, man har lige brugt omkring 45 millioner kroner for et renovering af Men jeg skal lige høre, Ivar, i starten var I i tvivl om, der skal være en lufthavn hernede. I siger, ja, men der skal lige undersøges nogle ting først. Men nu er I så stort set det eneste parti, der fastholder, at der både skal være en lufthavn i Qaqortoq og en i Narsarsuaq. Ja, men jeg siger, at det ikke kun er Qaqortoq. Det skal bare være en Nordic, Qaqortoq, Narsaq. Hvor skal de penge komme fra? Hvad siger du? Hvor skal de penge komme fra? Jamen, det er derfor, det skal planlægges ordentligt. Vi tænker på, at den kommende servicekontrakt skal laves i et lang periode, måske 5-7 år. Ja, men du har lige skrevet 0,5 milliard kroner ud. Hvad siger du? Du har lige skrevet 0,5 milliard kroner ud i hvert fald. Til hvilken til en lufthavn, både her og fastholdelse af Narsarsuaq og minimalist. Der er ikke nogen, der siger, at det skal koste 371 millioner, den lufthavn, der vil blive bygget. Nej, men de lufthavne til sammen er en kæmpe regning. Hvor skal de penge komme fra? Den projekt, man har påtænkt at lave derinde, den er ikke undersøgt værmæssigt. Den fremherskende vindretning er ikke undersøgt. Men det skal gå i hvert fald 2 år at undersøge vindretningen i området. Ja, det er fint. Lufthavn. Men hvor skal de penge komme fra? Du har alligevel skrevet, om det er 3 eller 400 millioner. Det er også derfor, at vi er så betænkelige med at bruge 371 millioner kroner til en lufthavn. Fordi der er ikke nogen, der har råd til det i dag med den forslag, der går fra Naalakkersuisut. Så hvis vi skal bruge penge til at bygge lufthavnen, så må vi finde vi holder den her. Vi skal have finansiering på plads, det er der ingen tvivl om, men jeg vil lige kommentere lidt i forhold til Kim omkring det her med en pengestrømsanalyse. Fordi jeg tænker, hvad er det, der har forhindret jer? Fordi det er vel ikke de andre partier, der har forhindret jer i at lave en pengestrømsanalyse. I kunne lave det som en del af jeres ejerstrategi, for eksempel, eller som et selvstændigt initiativ. Og så lukker vi den her. Det er meget nemt at sige, har Siumut været i regeringen helt alene? Nej, vi har været sammen med IA. Hvorfor har vi ikke fået lavet noget sammen? Hvorfor har vi ikke tænkt på det noget tidligere? Men det gør vi nu. I fællesskab må vi se at få det gjort, fordi pengene de fosser ud af vores landskasse, hvor det er uberettiget. Hver eneste 5 kroner, der er uberettiget ud af landet, den skal blive i landet. Det er vores måde at kigge på med hensyn til lufthavn. Kan lige starte dem de ind på det hele? I 2012 gik de selv direkte ind og sagde, Transportkommissionens betænkning, det er jo det bedste redskab, vi har fået fra IA's side, siger det. Skattevelfærdskommissionen var det bedste redskab. De forskellige ting, der er der, blev de sagt direkte for en talesfond. Fordi det bliver ikke det eneste spørgsmål, vi skal svare på i aften. I fredags mødte vi også Jens Peter Kielsen. Her kommer hans spørgsmål. Ja, jeg vil gerne spørge om i hele kysten med kandidaterne, om de kæmper for hele Grønland, eller om det kæmper kun for deres by. Jeg synes faktisk, det er meget relevant. Nogle gange kan man godt blive lidt i tvivl om kandidaterne i virkeligheden kæmper fra der, hvor de kommer fra, eller om de har et overblik over hele Grønland. Man kan tage et eksempel fra Siumut, der har haft nogle stærke fiskere i front i det sidste, som i hvert fald har sørget for, at fiskerne måske har fået bedre vilkår. Men har de haft øjne for hele Grønland? Siumuts politik er hele Grønland. Vi kan bare se, at vi vil uddelegere hele, vi vil ikke samle kun i Nuuk, men vi skal dele i regionerne og i bygderne.
Det er Kan man vores komme politik. til at glemme nogle gange hele Grønland, når man er et parti, der består af folk fra bestemte lokaliteter? Kim Kielsen? Det kan blive glemt, og igen, det er det, der skal undgås. Fordi dem, der er valgt til Inatsisartut, de skal tænke på hele landet som helhed. Og det er den måde, som vi skal lære at tænke på. Der er for mange dobbeltmandater rundt omkring, som der både er kommunalpolitikere og landspolitikere, og lige pludselig bliver det særinteresser på de forskellige områder. Det skal undgås, og det er sådan nogle veje, vi skal have fremad. Og det skal man gøre også med de andre partier i fællesskab, fordi det er landets helhed, vi skal tænke på. Regioner og det hele. Vi skal tænke på det hele i en helhed. I står også her med en stærk duo, der kommer fra Sydgrønland og vil have en lufthavn. Men husker I også det nordlige Grønland, når I sidder og lægger jeres politiske strategier? Jo, partiet er for hele Grønland. Men man kan ikke undgå at se og høre, når man arbejder, for eksempel særinteresser, hvor man kommer fra. Det er jo ikke mærkeligt i sig selv, fordi du kommer derfra og kender nærområdet. Derfor kan man se mange gange de særinteresser, der er. Og for vores vedkommende kommer fra Qaqortoq, ønsker sådan en lufthavn. Og blandt andet ønsker vi sådan, at vi skal lave nogle kanaler for at sikre en bedre sejlads i Sydgrønland. Man kan kalde det særinteresse. Kender I overhovedet vilkårene i Nordgrønland? Ja, vi kender selvfølgelig vilkårene i Nordgrønland. Der er rapporter og forslag og ting og sager og kollegaer, som vi snakker selvfølgelig med. Og nummer et, at man er spredt i hele Grønland, så er der gang i diskussionerne i partierne. Så du vil kæmpe lige så godt hårdt for en fiskers ret til ekstra fisk i nord, som du vil for en lufthavn i syd? Ja, jeg har en god kollega i Nordgrønland, der hedder Knud, og han kæmper hårdt for det også. Okay. Demokraterne, I har haft en god base i Nuuk for eksempel. Har I glemt kysten nogle gange? Jeg har ikke en base i Nuuk. Jeg har en base i Sisimiut. Tak. Vi kæmper for et land, og det er Grønland. Vi kan ikke gå ind og så sige, at vi kæmper for Qaqortoq, Sisimiut, Ilulissat, Itilleqertoq, lige meget hvad. Det er et land, vi skal kæmpe for et land. Det skal være ansvarligt, det her. Vi har set, hvordan vores økonomi ser ud nu. Vi kan ikke bare bygge her og der, og hvor vi vil, og vi kan ikke love alt muligt, og det skal vi også have ordnet op på. Fordi vi skal bygge der, hvor der er vækstpotentiale. Men kender I bygdernes problematikker lige så godt, som I kender problematikkerne fra Sisimiut og fra Nuuk? Det gør vi jo selvfølgelig ikke på den måde, som mange af de andre partier, fordi vi netop ikke har kandidater for eksempel ude i bygderne. Det skal vi ærligt indrømme. Vi har ikke den vælgerbase i bygderne, men vi har gjort vores bedste for at prøve at så lave et partiprogram, som dækker det hele og som arbejder for hele landet. Kan man så ikke, vi får også skudt i skoene, at I ikke er gode til at få bygderne med. Kommer man ikke nogle gange til at være usolidarisk med nogle dele af Grønland på den måde? Vi mener ikke, det er usolidarisk. Det er usolidarisk, hvis man begynder at indføre for eksempel ensprissystemet. Det kommer til at ramme hende, der bor i Nuuk, som er alenemor, frem for den. Hun kommer til at betale mere end fangeren, som har en god indkomst op i nord. Hvad med jer, Naleraq? I har jo også en stærk base i fiskerne i Grønland. Kender I overhovedet situationen og problemstillingerne i syd? Partiet Naleraq vil arbejde for hele Grønland, for hele landet, og så vækstområder, som gør, at det kommer til at være til gavn for hele landet. Det er så det, som vi gerne vil arbejde for. Men det, I forløbet primært har slået på, det er noget med noget fri fiskeri og noget ekstra kvoter og frem og tilbage. Er I lige så seriøse om at kæmpe for Nuuk-borgeren og for sydgrønlænderen, som I er for at kæmpe for fiskerne, som jo fylder meget i jeres strategi og jeres bevidsthed? Jamen altså, vi skal lige tænke på, uanset hvor du kommer hen til et land, der hvor der er vækst, der hvor der bliver skabt vækst, det er der, hvor du har noget udvikling. Hvis det er sådan, du ser på, hvor du skaber vækst her i Grønland, det er jo faktisk oppe i Nordgrønland, i bygderne, hvor der bliver fanget hellefisk. Og det burde egentlig være der, hvor vi skabte vækst. Men vi gør det fuldstændig omvendt og skaber en masse vækst der, hvor vi klipper hår på hinanden i Nuuk. Altså de hænger ikke rigtig sammen, og det gør jo, at vi har en meget, meget kunstig boble af en økonomi, som er resultat af, at vi har en bloktilskud fra Danmark, som vi kan leve højt på
ved at udvikle en by som Nuuk, hvor der ikke rigtig er noget erhverv. Men når I er så fokuseret på fiskerne, glemmer man så ikke i billedet nogle andre grupper af befolkningen, der lever med nogle helt andre problemstillinger? Altså, vi kæmper for hele Grønland, det er helt klart. Men der er også nogle eksport fremstød, der skal gøres, for at vi kan leve og have det godt her i Grønland. Det er ikke nok med, at vi udvikler bestemte områder eller bestemte byer i Grønland. Det skal gøres udefra, hvor der er noget erhvervsdrift. IA har også en stor base i Nuuk, men med en god portion kandidater, der kommer derfra. Glemmer I også nogle gange, eller er I opmærksom på forhold i bygderne? Eller kommer man til at være usolidarisk med dem en gang imellem, fordi man ikke kender det? Altså jeg vil sige allerførst, så synes jeg, det er en fantastisk godt spørgsmål, og jeg kan godt forstå, at man som borger undrer sig omkring det her, fordi vi ser jo rigtig meget symbolpolitik og enkeltsagspolitik. En kerneværdi for Inuit Ataqatigiit, det er jo solidaritet. Så det er helt grundlæggende for os, at vi skal varetage hele samfundets interesse. Vi har jo også, som du selv siger, en række lokalafdelinger, som jo også ligesom giver input i forhold til, hvad det er for nogle udfordringer, som der er lokalt. Derudover så baserer vi jo også meget af vores arbejde på fakta og viden. Vi vil jo gerne have et ordentligt grundlag, før det er, vi træffer en beslutning, og det er jo hele vejen rundt. Men er der ikke nogle gange lidt langt fra de rapporter med de faktuelle ud til fiskeren eller fangerens dagligdagsbekymringer i de små bygder? Det er der helt sikkert. Man kan sige, at det er noget, som vi har været rigtig opmærksom på i partiet, også i forhold til vores nye formand, Sara Olsvig, at få hende ud og tale med borgerne. Så det er helt sikkert en af de ting, som vi godt kan blive lidt bedre til. Lad os stoppe den. En hurtig kommentar fra Atassut. Jeg bliver nødt til at sige, at i den tid IA havde magten, det så ikke meget til solidaritet til resten af Grønland. Hvor konkret? Hvad vil du nævne af konkrete ting? Noget af det, jeg ser på, for eksempel der, hvor de har svigtet, det er for eksempel indhandelstilskud til fabriksanlæg rundt omkring. Det var de begyndte at skære ned, og inden for 4 år periode, så ville de have den helt væk. Og det vi glemmer, det er, det der er så farligt, det er, hvis vi først begynder at spare os ihjel, så kommer vi ikke videre. Det vi skal huske på, det er for eksempel indhandelstilskud, for eksempel på 10 millioner, det kan akkumuleres til en omsætning på omkring 50 millioner, og derfor er det også en indtægt for samfundet. I den tid, hvor IA og demokraterne havde magten, der var meget med at køre den som en lille butiksforretning, hvor de kun så på, hvis de sparer 10 millioner, så går det ud fra, at de sparer 10 millioner. Men sådan hænger det sammen. Og uden at være opmærksom på de små vilkår på kysten. Jeg kan godt tænke mig, at alle landstingsmedlemmerne skal besøge Østgrønland i de små bygder og se, hvad man har udviklet de sidste 35 år, og siden 79 til 2009. Hvad har man udviklet? Hvad har man opnået? Der tror jeg nok, at man bliver klogere. Jeg tror godt, at vi selvfølgelig indrømmer, at vi har gjort nok for hele landet. Vi var nødt til, at hvis vi sætter på, at hvis vi vil opnå, at hele landet skal udvikle, så må vi også kende stederne. Derfor er det vigtigt, at vi ser, hvad er det for nogle muligheder, der er de enkelte steder. Selvfølgelig, vi kender det. Vi ved godt, at man kan ikke udvikle alting på alle steder, så derfor må det lokale være med til at se, hvad er det for noget, vi kan udvikle i det samfund, vi lever i, den bygd, vi lever i. Er I ved også at spare det hele ihjel, som det kommer heroverfra? Nej, det er... Jeg synes ikke, at vi har gjort... Jeg synes, at den hårdeste ting, der har været igennem, det er afskaffelsen af ensprissystemet, hvor det har været meget, meget hårdt for de lokale små industri, at skabe noget industri, fordi man kan ikke konkurrere med de store steder, hvor der er så billigt. For eksempel i Nuuk eller i Raut eller Narsaq, er under halvdelen eller under halv pris i kilowatt-timeprisen. Derfor er det
det, vi skal kigge på. Michael Rosing, I var også en del af den regering, der nu står her og bliver beskyldt for at ikke at være i kontakt med hele Grønland, specielt med kysten. Er der ikke en pointe? Det er der måske, men jeg har faktisk en helt anden pointe, fordi det her det viser, at der er en meget stor filosofisk forskel på den måde, de forskellige partier tænker på udviklingen de forskellige steder. Hvis vi kigger på Grønlands historie, så kommer vi jo fra en kolonimagtstid, hvor man havde en kolonimagt, som sad og bestemte, hvor der skulle bygges indhandlingsanlæg de forskellige steder. Vi har nu fået først hjemmestyre og nu selvstyre, men det er som om, at vores tankegang, hvor den politiske tankegang stadigvæk er, at man skal sidde i Nuuk og bestemme, hvor der skal og ikke skal bygges indhandlingsanlæg og forskellige industrier. Vores tankegang er helt anderledes. Vi mener, at vi skal skabe rammerne for erhverv, vi skal skabe rammerne for industri, vi skal skabe rammerne for, at folk selv kan bygge deres eget gode liv. Men det har vi så ikke gjort, ifølge Alasut i hvert fald. Det er jo, som man ser på det. Altså, det er jeg ikke enig i. Det er du ikke enig i? Nej, det er jeg ikke enig i. Kim Kielsen, du har markeret. Ja, nu må de vente lige tungen en gang til. Ikke også? I 2009, da vi havde indført de der inddelinger og det hele i 4 store kommuner, det hele, det var for at skabe større, nærdemokrati og alle de forskellige ting. Den nåede vi jo. Nu kan vi jo se, at storkommunerne, nogle af dem, de er blevet længere væk fra hinanden. Den medbestemmelse, man skulle føle, blev længere og længere væk. Fordi måske den der hele formålet med storkommunesammenlægning, det var jo også, at man skulle uddelegere de forskellige opgaver det hele rundt omkring. Det skete ikke. Og jeg er enig med Kalistat i, dengang man ophævede indprissystemet, Siumut og Atashut og Siumut, og IA gik ind og ophævede indprissystemet. Det var en stor ændring, vi lavede, men der omkring 90% af de borgere fik bedre forhold, men det er de sidste 10%, vi skal ind og kigge på, hvordan kan vi gøre det bedre for dem, og det skal vi gøre alle sammen. Vi kan stå og diskutere frem og tilbage, men vi skal også, som Kalista siger, kigge på rundt omkring, hvad sker der de forskellige steder, hvad er det for nogle forhold? Det bliver den sidste kommentar til denne her runde. Vi springer til en runde 2, hvor vi tager spørgsmål fra sms og Facebook. Ned her. Det kommer fra Preben Philip Petersen, og det er kommet på Facebook. Han spørger Siumut. Siumut budgetterede med et underskud i finansloven, hvis I vinder valget. Hvis ja, hvordan har I tænkt jer at finansiere det? Det er jo rigtigt. Budget eller finanslovsforslaget for 2015 budgetterer med et underskud på 84 millioner, tror jeg det er på DRU, som er drift, anlæg og udlån. Har I tænkt jer at holde fast i det underskud? Det her, det er jo forhandling. Hvordan og hvorledes vi skal gå ind og forhandle det. Hvis du så går hen og kigger videre, hvad er deres formål? At man skulle have overskud på et senere tidspunkt. Her, det var forskellige forhandlingsmuligheder, hvordan og hvorledes vi kunne. Fordi det nytter ikke bare, at vi har plus, og så alt går i stå og det hele. Men vi skal ind og kigge på, hvor mange penge har vi egentlig stående, både i anlægs- og renoveringsfonden, som bare står og kigger, fordi måske de forskellige kommuner ikke kan løfte det indskud, som de skal have til de forskellige ting. Men I budgetterede også med et underskud sidste år, som så blev vendt til et overskud ved en uforudset indtægt. Og så har I budgetteret med et underskud sidste år. Så er der vel så er det vel reelt at spørge sig selv, har I styr på det? Altså med flere år i underskuddet trækker bliver ved med at sige til næste år eller næste år igen, så kommer overskuddet. Er det ikke lidt utroværdigt? Det er ikke noget som helst at være utroværdigt, fordi undervejs hvis du så går tilbage og kigger på den tidligere regeringsperiode, der vendte bøtten jo også lige pludselig også plus på 240 millioner eller sådan noget stort tal. Ikke? Der er jo forskellige, hvordan der måledes. Indtægterne kan jo ændre sig undervejs, men igen, man skal jo sige, det er cirka det her omkring, det er. Og det er den måde, Vitus, som du går og henviser til, han har styr på kassen. Okay. Det spørgeren her vil i virkeligheden er ude på at høre om, det er, hvor bliver de økonomiske reformer af, som alle de økonomiske eksperter også skriger efter. Det hul, vi ligger i, bliver dybere og dybere, og der er ikke ifølge Økonomisk Råd indført den eneste økonomisk reform, siden vi fik selvstyre for 5 år siden. I hvert fald er noget, der kan batte noget. Hvor bliver de der økonomiske reformer af IA? Ja,
De er jo desværre ikke kommet i løbet af de sidste halvandet år, og det er vi jo rigtig kede af fra Men de er Inuit så heller Ataqatigiit. ikke kommet i de 4 år, hvor Nej, IA men der sad blev ved de magten. planlagt. De blev planlagt under vores regeringstid. Vi lavede en meget klar plan for, hvordan vi skulle gennemføre, hvilke reformer vi skulle gennemføre de næste år frem til 2025. Og hvad er det blev det desværre skrottet af den nuværende regering. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi genoptager det, at vi ser på boligområdet, at vi ser på skatteområdet, at vi sætter os sammen og snakker om, hvad er det præcis, vi gør for at sikre, at de her reformer bliver indført. Det har vi jo desværre ikke set nogen indbydelser til fra Hvad den er nuværende det for nogle naalakkersuisut. konkrete reformer, du henviser til, som I har foreslået, som ikke er blevet til noget? Man kan læse i 2025-planen, som vi lavede den forrige koalition, som jo selvfølgelig bestod af forskellige partier, at der pegede vi for eksempel på boligområdet, som det økonomiske råd også peger på. Vi pegede også på hele skatteområdet og velfærdsområdet generelt, hvor vi skal have omfordelt samfundets midler, så vi netop får løftet samfundet på en måde, uden at vi bruger alle pengene på dem, der har penge i forvejen. Så det er helt centralt, at vi partier finder ud af at sætte os sammen og få gennemført de reformer. Det haster rigtig meget nu at få gennemført de reformer. Og der har vi ventet på indbydelser fra det naalakkersuisut, som sidder nu. Dem har vi desværre ikke set. Der var planlagt en førtidspensionsreform, som skulle starte her i løbet af efteråret. Det var vi glade for at se, men det er ikke nok. Der skal flere reformer på bordet, og vi skal samarbejde om dem. Det, der er problemet her, er jo det, man kalder, du kaldte dødens skab før, tror jeg det er, at vi bliver flere og flere ældre, færre og færre unge til at betale regningen. Alene på den konto skal vi ud og finde 800 millioner om året, hvis vi vil opretholde den velfærd, vi har i dag. Ellers så kan vi se frem til at skulle betale måske for medicin, hospitaler, for uddannelse. Hvad er jeres bud på, hvor finder vi nogle af de 800 millioner, Naleraq? Værsgo. Vi har forskellige former for muligheder for finansielle kilder. Der er dels